I alle de rige lande, hvorhen jeg i verden for, jeg fægte med åben mande, for hvad jeg for alvor tror. Sammenhold på OL Kadet, det vil sige, at hvis du gør noget, så gør de andre det også. På skjold var jeg løbernes ærke, i hjerternes vilde hegn. Når men jeg kastede min handske, opslog jeg min ridderhjelm. De så jeg holdt godt af. På Kadet oplever vi meget smerte, og vi elsker det. For eksempel når vi løfter maren, ruller med Bertha, får for lidt søvn, sulter og spiser kroatisk dåsemad. Men bølger på syg og navn, jeg ved hans ånd er ægte, jeg tager mig. Christoffer, herinde i posen der, hvordan går det derinde? Det er fucking koldt. Jeg har aldrig nogensinde rystet så meget her, tror jeg. Nej, jeg synes godt, jeg kan næsten ikke engang snakke. Det er helt vildt. Det er rystende det her. Fægte med åben mande, for hvad jeg for alvor tror. Boksen handler om, at man skal kunne stole på hinanden. Man skal vide, at ens kammerater har ens ryg. Alle har hver sin rolle. Alle ved, hvornår de skal løbe, og hvornår de skal skyde. Det såkaldte støt og spring. Det handler om koncentration og koordination. Disse to ting hænger sammen. Hvis den ene ikke er der, så er den anden heller ikke. Kastede min handske, opslog jeg min ridderhjelm. De så jeg holdt godt danske, og ingen formummet skælm. Vil dansken i verden fægte, men bølger på syg og navn. Jeg ved, hans ånd er ægte, jeg tager mig i favn. I alle de rige lande, hvorhen jeg i verden for, jeg fægte med åben mande, for hvad jeg for alvor tror. En ørn. Teamwork del, vi træner rigtig meget her på Kadet. Det er utroligt vigtigt, at vi kan finde ud af at arbejde sammen som et hold, og ikke bare køre solo. På skjold var jeg løbernes ærke, i hjerternes vilde hegn. Når men jeg kastede min handske, opslog jeg min ridderhjelm. De så jeg holdt godt danske, og ingen formummet skælm. Dansken i verden fægte, men bølger på syg og navn. Jeg ved hans. Outdoor er for os at sove udenfor, at spise giftige blade og at lave bål så hurtigt som muligt. I Kroatien lærte vi at overleve på noget. Hvorhen jeg i verden for, jeg fægte med åben mande, for hvad jeg for alvor tror. Kanin til aftensmad. Første aften. Hvad spiser I? Kanin. Kanin. Hvad fanden man godt? Var jeg løbernes ærke, i hjerternes vilde hegn. Samarbejdet drejer sig om adskilte gruppers eller kulturers anstrengelser for at nå deres fælles mål, såsom at bære til vores traktordæk. Ellers som at rydde en bygning, eller stille til tiden. Et hold er kun så stærkt som sit svageste spiller. Vil dansken i verden fægte, men bølger på syg og navn. Jeg ved, hans ånd er